Hvem spiller? Kasper Flinesøster. Kom hjem! Okay. Se nu her! Hvor er dig, Nicolás? Jonas! Godt vist! Se nu! Pissegod dommer, mand. Fantastisk dommerpræstation. Skyd, Joe. Nej. Kom nu, Nico. Ej, vi klarer ikke den! Ja, det er bare klar på at dø.
Kom så, Mads. Kom igen, Mads. Ja, ja. Jeg har lidt forstået, at det blev aflyst. Godt mål, man. Kom igen, Jo! Godt, Carl Johan! Og Ibsen! Den holder, den holder! Hvem har ham med? Eller Lotte har billetterne.